Yes. Niels, hvad fik du mest ud af i dag? Jamen, jeg synes, det var en spændende workshop. Jeg havde måske nogle andre forventninger, inden jeg gik ind. Lidt i tråd af, jamen, hvad er det, der gør, at der er en stor kløft mellem generation X og Y. Workshoppen giver faktisk udtryk for, at der er ikke den store kløft, og der er mange steder, hvor vi som generation X kan række en hånd frem mod jer for at hjælpe jer. Flere ting omkring, hvordan vi kan hjælpe med at sætte nogle rammer, noget kontekst for, hvordan er det, tingene fungerer. Fordi den forstår I måske ikke som generation Y. Sætte nogle barrierer, kan man også sige, fordi jeg er vant til, at det hele jeres ungdom den er kørt måske uden de store grænser, hvor vi som ledere skal hjælpe jer med at sætte nogle grænser for, eller nogle rammer for, hvad I gør godt. Ja. Og hvad tænker du så at vil tage med i morgen? Hvad implementerer du i dit daglige virke i morgen? Jeg tror, jeg skal finde balancen i tingene, fordi jeg tror altid, det er en balance. Det er jo samarbejde. Så jeg tror, jeg skal finde ud af, hvordan jeg på en god måde er open-minded i forhold til at tage mod de udfordringer, som I kommer med, og den speed, som I kommer med via internettet måske. Og det sammenholdt med igen at sætte kontekst eller rammer for, hvad der er strategi eller politik omkring, hvad vi gør i virksomheden. Så jeg tror, det er samspil mellem de to generationer, der får det til at fungere. Det er ikke kun vores erfaringer, som vi også har diskuteret, eller kun jeres gå på mod osv. Det er samspil mellem de to generationer, der får det til at fungere. Ja, super. Og bare lige til sidst også lige navn og stilling og hvor du sidder. Ja, Niels Otterstrøm sidder i strategisk indkøb. Jo, jamen super. Det var perfekt.